Det her er lidt underlig plastikdu, som jeg har fået optrykt de her sådan, fotos på. Det har en lidt speciel karakter, når man skal male på det. Fordi nogle gange så suger det helt vildt, og andre gange så vil det slet ikke tage imod farven og sådan noget. Så jeg har sådan lidt været nødt til at opfinde nogle nye teknikker og nogle nye kombinationer af typer af farver. For ligesom at få det til at sidde ordentligt fast. Landskabet er noget, som interesserer mig meget på mange forskellige måder. Både som lys og stemning og som naturens former og alt muligt. Men her på det sidste er jeg begyndt at blive mere og mere interesseret i, hvordan mennesket ligesom opdyrker, benytter og kontrollerer og opdeler og så videre landskabet i det hele taget. Hvis jeg for eksempel starter tidligere om morgenen med at male, så er jeg som regel sådan meget koncentreret, og så tænker jeg slet ikke på noget, så sidder jeg bare med der. Og så bagefter kan jeg godt mærke, at jeg har arbejdet noget, så ligesom holder en pause. Ikke? Så jeg tror bare, det er sådan, hjernen arbejder bare sådan, uden at man egentlig bemærker det. Med en hel masse valg, ikke? Altså små æstetiske valg, og skal den være tyk eller tynd eller et eller andet. I min søgen efter at prøve at lave landskabsmalerier eller landskabsskildringer på en ny måde, er så stødt på, egentlig meget banalt, men noget, som der jo er meget sådan tidskarakteristisk i øjeblikket, nemlig de her satellitbilleder, den her totale overvågning af jorden, som alle kan accesse, eller hvad det hedder, via internettet. Der har jeg lad mig lidt inspirere af den måde at se landskabet på, fordi jeg synes, at det er noget helt andet end den måde, man jo normalt ser det, hvis man går rundt i et landskab. Så har man jo bare det der lille menneskeperspektiv, hvor man kigger direkte ind i nogle buske eller et eller andet, så man kan nærmest ikke se, man kan ikke overskue landskabet. Men når man så ser satellitfotos af, hvordan vores land ser ud, så ser man virkelig for alvor de store perspektiver og menneskets indflydelse meget tydeligt. Jeg leder meget efter et billede, en komposition i det. Og der kan man jo så lave alle former for beskæringer og indfarvninger og alt muligt, som man egentlig har lyst til. Og det har jeg så siddet og leget en del med. Og det er ret spændende, fordi jeg ikke har arbejdet med abstrakt kunst før. Men det man kan se, det er jo, at resultatet faktisk ender i noget, der sådan egentlig ligner sådan noget konstruktivistisk kunst eller, sådan, eller et eller andet, en form for sådan kubisme eller lignende. Hvor man har de her meget geometriske og simple former, der ligesom danner et abstrakt billede. Når jeg ligesom har fundet motivet på computeren og fået det trykt over og går i gang, så slipper den her digitale proces egentlig. Og så bliver det mere en håndproces, ligesom et almindeligt maleri, hvor man bare i virkeligheden bare står og kæmper med farverne og fitter rundt med nogle forskellige former og sådan noget, og prøver at få det til at fungere som komposition og som billede. Landskabsmaleriet er jo en gammel støvet genre, som man godt kan finde temmelig, hvad skal man sige, konservativ eller sådan. Og det har jeg så egentlig taget som en udfordring at prøve at genskabe noget nyt og noget interessant i det, ikke?